Yes, RME står for Realistisk Matematikundervisning og Uddannelse. Så har vi Hans Freudenthal, som var en matematiker og uddannelsesforsker, som levede fra år 1905 til år 1990. Det var ham, der udviklede tilgang realistisk matematikundervisning, hvilket også bliver kaldt for RME. RME det ligger vægt på en kontekstbaseret og elevcentreret måde at lære matematik på, hvor eleverne de bliver opfordret til at forbinde matematiske begreber med virkelige situationer i livet. Så vil vi fortælle lidt om, hvad R står for, og R det står for realistisk, og det refererer til realistiske scenarier, som eleverne kan forholde sig til, og det må gerne være sådan noget, hvor de tager udgangspunkt i egen erfaring eller fantasi. For eksempel har vi valgt at vise, at man kan tage udgangspunkt i pizzaer, hvis man arbejder med brygger, og vores eksempel det er, at du har en pizza med 8 skiver, og at der bliver taget en skive ud af de 8 stykker, og det er ligesom noget, at eleverne kan forholde sig til ved at bruge noget visuelt, og derfor kan de ligesom både se det for sig og forstå eksemplet. Det er noget, de kan forholde sig til. Yes. I RME har vi også M'et, og M'et står for matematik. Og i matematik i RME handler det hovedsageligt om, at eleverne ikke får færdige regler og metoder, så eleverne kun kan bruge dem her i specifikke situationer. Men at de selv kan resonere sig frem til de løsninger og de regler, opgaverne så byder på. Det vil også med andre ord kaldes, at de skal matematisere, altså skabe deres egne matematiske tanker. Inden under matematisering findes der 2 matematiseringsformer, og den ene er den horisontale, og den anden er vertikale. Den horisontale er, at man kan omsætte hverdagssituationer til matematik. For eksempel kan man tage et indskolingseksempel, hvor eleverne skal ud og købe ind, og de har x antal kroner, og de skal have nogle returpenge, når de står i kassen. Her lærer eleverne lidt subtraktion, uden at vi de steder kobler begreberne til. Den vertikale er så, at de kan på baggrund af den her opstillede situation kan udvikle metoder og modeller inden for matematik, som de kan bruge i et større omfang. Yes. Jeg vil fortælle noget om E'et, som står for education eller uddannelse på dansk. Og det handler om, at der er fokus på elevernes aktive deltagelse i matematikundervisningen. Det vil sige, at der er fokus på, at eleverne selv er en aktiv del i at involvere sig i læringen ved at undersøge problemerne og ikke kun lære at løse dem med færdigheder, men de udvikler en forståelse for matematiske sammenhænge, og at de kan se og forstå matematik i en større kontekst. Yes. Så tak fordi at du så med på vores lille video. Adios og rigtig god weekend.